Fala, Gabi. Tudo bem? Tudo direito. Det er jo ikke mindst så lige, at du fucking laver noget. Så fucking lige meget. Altså, jeg gider ikke fucking være her alligevel. Jeg vil aldrig være her. Nu er vi her fucking op. Du pisser på mig med at bare sidde og lave ingenting. Og alt det her, men det er så, at vi skal bare fucking hygge os i stedet for at lave noget. Altså, nej, altså du sidder bare der og fucking klør dit røvhul. Altså, kan du ikke lave noget i stedet? God idé. Tim, jeg bare, altså... Jeg prøver faktisk at fucking lave noget, ikke? Jo, men jeg tænker bare, altså, om vi ikke kan komme ud i stedet for. Det er fucking lige meget, det er det, der er i hvert fald ikke ud at komme ud på ved. Det er også fucking kedeligt, lige. Gider du holde din fucking kæft, jeg prøver at koncentrere mig. Fuck dog af. Aldrig ude herfra. Jeg er ellers klar. Kommer aldrig ud. Yeah. Fanget her. For evigt. Jeg kan fucking aldrig ud. Fuck, skal du være så pessimistisk? Nej, fucking dø. Okay, det er det. Ja, tiden er gået. Så er de for, at jeg har fået navn skrevet på, og så bare afleveret på vej.